støtte Solibat, støtte den gode sag, som vi står for. Jeg synes, det er ret unikt, at man over hele verden på det her tidspunkt samles for at gøre nøjagtigt det samme. Det kan jeg rigtig godt lide. Jeg synes, det er en rigtig fed ting at kombinere badminton med gørenhed, og der skal jeg selvfølgelig være. Hvad siger du til, at der er så mange, der har valgt at møde op i dag? Jeg synes, det er rigtig fint. Og lad os se det som en start, og så håbe på, at næste år så kommer der flere og flere, så vi fylder den her plads om 5 år. Det må være målet. Jeg synes, det gik rigtig godt. Jeg var rigtig glad for at se så mange mennesker. Ja, jeg synes, det var en stor succes, og det var rigtig sjovt at være med til. Det synes jeg virkelig. Tror du, vi kan lave noget lignende om et års tid, og tror du, vi kan samle endnu flere mennesker? Ja, jeg tror, det bliver endnu bedre næste år. Jeg vil tro, at med den erfaring, vi har nu i, hvordan vi skal arrangere det, så kan vi nok lokke endnu flere mennesker herind, selvom jeg faktisk var meget tilfreds med fremmedet i år. Det var sjovt. Det er en god idé, specielt hvis det kan hjælpe et velgørende formål. Det handler om at skabe noget opmærksomhed og forhåbentlig på sigt noget økonomi til at støtte nogle velgørende formål. Det er rimelig nyt stadigvæk, så bare det, at vi over hele verden kan lave den her ting her, det er en stor ting til at starte. Så det er rigtig godt. Tak. Altså, det var meget sjovt. Ja, jeg synes, det var sjovt. Også møde de kendte. Ja. Det var hyggeligt. Ja. Hvem har I mødt af danske badmintonspillere i dag? Peter Gade og Jan og Hus og Jens Bøger. Hvor spiller I selv badminton henne? Humlebæk. Badminton. Kunne I finde på at komme igen næste år, hvis vi lavede en flashbob med en til? Jeg vil helt sikkert godt. Okay, tak skal I have. Det er altså ikke det her.